Whoops, der var en kantsten, der var. Whoops, der var en kantsten. Upsi, ups. Nu kan jeg ikke engang sige det højt. Kraft helvede, det er fredag aften. Jeg springer ud som YouTuber! Så er min første video endelig klar som YouTuber. Og jeg vil lige sige, at jeg er sådan lidt nervøs, fordi det her, det er jo virkelig starten på et nyt kapitel. Jeg er sådan lidt bob op i går. Jeg har ikke lige prøvet det før, vel? Så jeg har sådan stillet min gamle bedstemor lampe op, så der er godt lys, ikke? Og brugt, jeg ved ikke, hvor mange timer på at gøre klar. Men nu er vi her, og nu springer jeg ud i det. Og jeg er nervøs, men jeg gør det. Jeg har ja-hatten på, ikke også? Nu er jeg endelig klar som YouTuber. Oh my god, I'm so happy, you guys! Ah! Yes, bitch, you just heard it right there. I am springing out as a YouTuber, bitch. Get ready to get fucked up! What the fuck is that? Det, der sker, venner, det er, at Grete, mor, hun springer ud som YouTuber. Simpelthen. Bastabum. Nu skal jeg ud og piske i og sove, så også ej. Bastabum. Simpelthen. Slut, brudt, færdig, godnat. Hun skal gå til jazzballet. Ja, jeg går. Slut. Færdig, slut. Sov, så kartofler. Ej, nu skal vi lige være lidt seriøse her, ikke også? Det er fordi, jeg simpelthen bare har gået rundt i så lang tid og haft så mange fede drømme, som alle os unge mennesker, vi jo har. Og jeg har gået rundt i cirkler i hovedet og tænkt, det skal jeg sætte i gang, det projekt skal jeg opnå. Give it to me! Put your pussy up there! Min drømme, jeg skal gå efter det, nå det, jeg vil i mit liv, få det udført i livet. Men samtidig tror jeg alle sammen, vi kender, at man ingen overskud har og er stresset, og der er så mange ting, der fylder. Og man orker bare ikke at virkelig gå i gang med det, som man allerhelst vil i sit liv, og som der er vigtigst i sit liv. Så det har jeg lovet mig selv, at jeg vil gå i gang med i 2017. Og venner, det er så vigtigt, det har jeg virkelig fået en åbenbaring om, som jeg virkelig gerne vil inspirere alle jer andre om. Det er virkelig, når man går rundt og tænker på alle de der projekter, man gerne vil have i gang i sit liv, og virkelig bare har så meget energi og så mange projekter og drømme og ting, man vil få udført. Grib chancen, og virkelig bare go for it, fordi prøv at høre, lige pludselig så er du 50 år, og så ser du tilbage og tænker, hvorfor gjorde jeg det da ikke? Hvorfor sprang jeg ikke ud i det, ikke? Fordi man skal altid springe ud i det og gribe en chance og take a risk, før at der er noget, der kommer til at ske ved det, man ønsker og det, man drømmer om. Så virkelig, guys, alle jer, der sidder derude og drømmer og har en kæmpe passion om et eller andet, dans, musik, sang, give it to me, YouTube, gaming, put your pussy up there, ridning, ikke også? Spring ud af! Min YouTube-kanal kommer til at indeholde så mange fantastiske, fede, forskellige ting. You have no idea, honey. Dans, selvfølgelig. Sang og musik. Vlog. Blog. Glog. Som i Grete-log. Ah! Room tour. Eller apartment tour, fordi det er en lejlighed, jeg bor i. Makeup tutorials, cosmetics and beauty tips, girl. Cover videos. Vlog. Vlog, hvor jeg bare render rundt med mine veninder og bare sådan filmer alt det, der sker, alt det spændende. Også med musik og dans og sådan noget. Bare filmer alt det shit, der sker, man. You name it. Meetups. T.T. med Sigge Mor, så er der T.Skattepiger. Så er der T.Skattepiger. Værsgo. Christine Slotpigen fra Aalborg, og så får jeg noget, der her i stedet for, det hedder T.T. med Christine. Så bliver det T.T. med Grete Mor. Jeg hammer hårdt af lige her, hvor? Fabulous. Glocks. Ikke sådan nogen Grete-pigerne har på, når de tager i bilka. Nej, nej. Glocks, som i Grete-lok. Altså, Grete-vlog, ikke? Ej, Malte, pludselig var du der. Silkeblød og med bare tæer. Vi skal ned på bodega og have en bajer sammen med Jesper her kl. 8. Det hammer, hammer fedt, jeg kysser dig om lidt. Okay, 1, 2, 3. Hej,
Malte pludselig var du der. Silke blød og med varetæer. Smil på læben, altid så glad. En gave til familien, du var fin, jeg siger hej. Malte pludselig var du der. Pludselig var du der, som fløj nu af en vesting. Jeg ved, hvor gammel Malte han er i dag. Okay. Oh my god, mit life goal er at tage ned til, hvor enden Grete må hun bor. Jeg tror, hun bor i Bogens eller Astens. Og så banke på hende der og sige, goddag! Hej. Grete, skal du have en lille lavkage og en kop te? Nej. Eller nej, bære. En lille cremestang og lidt vin og brød fra dagligbrugsen i Astens. Det ville være dejligt, hva'? Nej, overhovedet ikke. Det kan vi ikke bruge. Færdig slut. Det er da dusk. Der var noget, der var for farligt. Der var en, der turde sige sin mening. Det er da dusk. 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 Slut med at være Grete. Nu gider vi ikke hende mere. Det er alt til mig. Cirkus, basta, bum, færdig, slut. Det er da dusk. Gossip talk with shady bitch, Ziggy dancer, Ziggy mama. I know all the details, girl. I'm gonna give you the juicy gossip, girlfriend. Give it to me. America, I want you to know that before I'm an American, I'm a Britney fan. Damn it! Leave her alone. How you doing? How you doing? How you doing? You know, on this show, I say it like it is, bitch. Like, I say it how it is! Yes! Yes! I'm a fucking shady ass bitch. I can say whatever I want, bitch. Like, hey! Ooh, girl! I'm a boss ass bitch! Kiss my fat ass! Derudover kommer min YouTube-video også til at handle om ærlighed og kommer under facaden. Mit mål er også at inspirere rigtig mange, som der ser med på alle de her videoer, og virkelig gøre en forskel og give noget til verden og kæmpe for dem, der ikke har noget, og dem, der ikke er lige så heldige som en selv. Og inspirere andre. Jeg ved, at der er rigtig, rigtig mange unge mennesker i dag, bare i Danmark, der har det rigtig, rigtig skidt og bliver mobbet i skolen hver eneste dag. Og jeg er her virkelig for at gøre en forskel. For jeg har selv oplevet mange forskellige ting i løbet af min barndom, som der ikke altid har været lige nemt med, hvad? Jeg har altid stået ved, hvem jeg er, og jeg er mig selv. Elsk dig selv, vær stolt af dig selv, og tag de mennesker ind i dit liv, som der er gode for dig, og som der finder den bedste side frem i dig. Det er virkelig det vigtigste i verden. Og det vigtigste er også, at man kan have plads til at være sig selv, uanset hvor man går hen i verden. Så det er virkelig mit mål også med den her YouTube-kanal, at virkelig gøre en forskel for andre og hjælpe verden og inspirere andre til at følge deres drømme og være sig selv. Jeg har det heller ikke altid nemt. Jeg har ADHD. Jeg har ADHD. Jeg er sgu fucking stolt, mand. Ej, okay. Jeg har ADHD. Altså, ja, damp, ikke også? Og så har jeg Tourette's syndrom, og det sagde jeg også i talentshowet. Og det er heller ikke altid nemt i min hverdag at arbejde med det. At være en kunstnerisk, kreativ person, som der gerne vil noget med de talenter, jeg har. Og så have Tourette's syndrom og ADHD samtidig. ADHD og Tourette syndrom kommer vi også til at snakke om, og det er der rigtig mange i Danmark faktisk også har, så det vil jeg også rigtig gerne lave inspirerende videoer om og hjælpe andre med det. Og det er nemlig bare en super, super fed ting, at enhver person kan sætte sig ned og lave en YouTube-video, som jeg gør nu, og inspirere og motivere andre, og hjælpe andre og fortælle, at vi er ikke alene. You are not alone, and it will get better. Til jer, der ikke forstår engelsk, så sagde jeg lige, at du ikke er alene, og det bliver bedre på et tidspunkt. Like, just, like, bare bliv ved med at håbe. Jeg vil virkelig gøre det her YouTube-projekt til en livslang beskæftigelse, og det er en livslang drøm, jeg har haft. For at hjælpe andre, inspirere andre og gøre en forskel, og virkelig inspirere verden til at gøre det til et bedre sted. Nå, nok om det. Nu kom jeg også lige i tanke om, at jeg vil jo også lave Q&A's og Ask Me-videoer, også bare på Snapchat. Husk at tilføje mig på Snapchat, jeg hedder Sigadancer. Så kan I sende alle de spørgsmål, I har som videoer. Jeg tager imod alle, og jeg lover at svare på alle i den første YouTube-video. Det kunne være så fantastisk. Derudover bliver min YouTube-kanal pissefjov. Pissefjov! Og vi må endelig glemme Grete, mor. Det kan jeg godt se, da hun skal være med i YouTube. Altså får du en smæk i numsen.
Husk at se med i min næste video, og jeg tror faktisk snart, jeg laver nogle nye fede vlogs, fordi jeg skal ud og optræde rigtig meget her den kommende tid. Derudover skal jeg snart lave en mega fed vlog, hvor mig og mit dansehold skal ud og optræde til en kæmpe halvlejshow. Jeg skal synge Halo med Beyoncé! Halo! I en kæmpe arena med hvad? 2.000 mennesker, så det vil jeg virkelig også lave en vlog af. Husk at følge mig på Snapchat og Instagram og Facebook. I don't know, honey. What do you think? Tusind tak, fordi I så med i den her video. Det var så fantastisk. Jeg elsker jer så højt, alle single dancers. Vi ses i den næste video. Elsk jer selv, elsk jeres familie, elsk jeres venner. Og elsk livet. Det er det eneste, vi har, og det er fucking fantastisk. Vi ses. God. I actually love you. You gotta be serious. It's about education. Yes. So you say I'm complicated, babe. But you've had me underrated. What's wrong with being? What's wrong with being? Oh.